Kan du så se at få lagt den nederdel op? Ej, hej, der har vi den jo. Men så velkommen til Bagnø, Østersøens legeplads for voksne. Ja, for fanden. Skål. Er du københavner? Cool. Jeg er også fra København. Hvorhenne? Lidt uden for København. Ja, hvor? Undi. Jeg forstår ikke, at vi også engang har været så unge fast i kødet. Jeg har. Du har altid været sådan lidt sletten i det.